Amor, velkommen til. Tak. I weekenden står den på VSK Aarhus, som der er gæster i Jysk Park. Hvad er det for en kamp, og hvad ser du frem til? Det bliver en svær kamp mod VSK. Et godt hold, et fysisk hold, som har mange gode spillere. Så vi forventer, at det bliver en svær kamp. Hvis vi kigger på vores resultater, har de ikke gået helt vores vej, som vi gerne vil have det. Hvad skal vi gøre for at rette op på det? Ja, som man kan sige, når vi sådan ser de to første kampe, vi har spillet mod både FA 2000 og Nisby, så er der egentlig fine tendenser i vores spil, men vi mangler lige at blive lidt farligere på den sidste tredjedel. Så det er egentlig det, vi sådan har fokus på her ugen op til. Hvis vi kigger på betydning af kampen, så er det jo en rimelig vigtig kamp i det her top 6-spil. Hvordan ser du på det? Ja, man kan godt sige, at det begynder at spidse til. Altså, der er mange hold, der lægger tæt op af hinanden rent pointmæssigt. Men for os, der handler det bare om at tage en kamp ad gangen, og så må vi se, hvad det ender med. Men det er jo klart, at vi vil gerne tilbage på sporet med en sejr her på lørdag. Og så her til sidst skal jeg høre, hvis du har en lille opfordring til folk derude. Hvad vil du så sige til dem? Kom på Jysk Park lørdag kl. 14. Det bliver rigtig godt.